Hej. Nødt til at spørge, om jeg kom med. Vi ud af, at du var der. Jeg følger dig på Instagram. Ja. Jeg har heller ikke rigtig skrevet ud, at jeg kom i dag. Jeg gør det på YouTube. Så kommer I med. Har du selv tegnet det her? Subscribe til Anne-Katrine. Der er også lykke, Inge. Ej, wow. Det gør de da. Det er mega. Ja, det tror jeg. Så flot. Det er virkelig flot. Vi skal starte 80-90, men inde i mit hoved skal vi starte 70-80. Så det skal nok blive godt. Det er mega godt. Vi tror på dig, Kåre. Vi tror på mig. Alle tror på mig. Har du rettet derom, som det skal være? Så er det egentlig. Så gør du bare samme princip herom. Ja. Helt ind på ryggen er der nu. Pas på, at han ikke napper dig. Jeg kan aldrig huske, hvornår jeg sidst har været så mange stjerner i streg. Nej. Men har du egentlig sådan en ægte nogensinde? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Du er altid blevet... Så stopper det igen. Jeg stoppede den. Ja, så stopper du igen. Nå, så stoppede jeg. Ja. Så tænkte du, det er Men nu har jeg jo heller ikke nogen jagt, jeg skal se. Nej. Nu har vi masser af tid. Ja, siger han. Ja, det er altid en fin verden. Au. Jeg elsker den måde, du lægger ting sammen på. Ja, altså det er virkelig flot at få det. Ja. Ja. 3, 2, 1. Det har du sagt 10 gange. Det bliver godt, tror jeg. Det tror jeg også. Ja. 3, 2, 1. 20! Perfekt. 2, 1. Har koldt, har dødt, har vemmeligt. Jeg vil hjem, kære Salsa. Det har du sagt 10 gange. 20. Har koldt, har dødt og har vemmeligt. Jeg vil hjem. Jeg kigge ind den gren der. Det er fordi den hest er så høj. Han ser sød ud. Han er sød. Er det godt? Ja. Jeg ved ikke om der er strøm i det der. Nej. Men ikke. Den er kørt, den der. Det er sådan rigtig sort. Jeg kan være lige det, jeg skulle til at sige.
var for hurtigt. Fuck, det var en god runde. Det var virkelig en god runde. Det er skide godt, det her. Ja. 하지 않았었던 지난 나의 딸이 들어볼래 우리 평생을 약속하자던 갑작스런 너의 proposal no, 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 I don't wanna hear it Oh baby I dived into all into you You must do the same or you're not in it 넌 모든 걸 다 내게 줬단 듯이 Get up on it and do it. Get up on it and do it. My channel's thriving on it. Don't see the online. Get a little grip of my yeah. Get a little grip of my ooh. I'm shining without you. So bright, baby, so bright. Focus on me. Focus on me. Focus on me. Focus on me. Get up on it and do it. Get up on it and do it. My channel's thriving on it. Don't see the online. Get a little grip of my yeah. Get a little grip of my ooh. I'm shining without you. So bright, baby, so bright. Focus on me. Focus on me. Focus. Så er første kvalifikation. Fuck. Første kval. Fuck, hvor godt. Han gjorde det bare. Ja. Han var flyvende. Det var som om... Er du ude? 4 fejl. Har aldrig været så godt. Er du ude af samme kvalifikationer? Vi har jo første kvalifikationer. Fordi du var så stærk. Det kan være, vi tager til det i år. Hvem ved? Sådan som han er nu, så er han flyvende. Han tøvede slet ikke. Nej. Han var så god. Altså, han overvejede slet ikke at stoppe eller noget som helst. Nej. Det var så fed en følelse. Altså, han gjorde det nok. Men vi rev på sidste spring og første spring. Ja. Skide lige meget. Tænk, vi havde vundet anden klasse, hvis vi ikke havde været med. Så jeg tror, hvis bare vi skal ud og starte nogle piger. Ja, skal bare ud og give den gas. Jeg har sagt, at Ida og Nana, de er nødt til at komme med, fordi de har god karma. Ja, vi kan ikke tage afsted uden dem Nej. nu. Nej. Nej, det er det ikke. Det er ikke os selv. Det ved hun ikke, hvordan man gør. Nej, og heldigvis. Fordi det tager lang tid. Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Hvad hedder du? Og til YouTube. Farvel. Hvad var det til? Ja. Vinderpomfritter. Sejrspomfritter. Fordi at jeg stort set næsten vandt. Næsten vandt. Næsten vandt. Og du var meget tæt på. Ja. Ja. Oh my god. Hej. Hey, hvad sker der på det her vælge? Ja, det sidder meget godt fast. Sådan forår der. Jeg knækkede en dejl, så jeg skulle tage den med. Så det er vanvittigt.
Godt med nogle hjælpere. Det kan man remoulade på. Det kan den da ikke, tror du? Ja, ad, siger han. Ja, nu har han remoulade i skægget. Ja, nej, det gider du da ikke at have. Tror du det? Ja. Det kan jeg se, hvad den vej ud. Ja, det gør jeg. Super. Han var så sej i dag. Nu har vi første kvalifikation. Ja, det hørte jeg godt. Det er godt. Hej Lasse. Du har det godt i dag. Det er bare lige for at strække ben efter køreturen. Så kan vi... Bare lige en hurtig fremtur. Han skal ud og rulle sig. Var du dygtig i dag? Ja. Han var så flot. Jeg sidder lige nu og er i gang med at redigere vloggen fra stævnet, og det har simpelthen været en helt vild, fantastisk dag. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har reddet så gode runder, som jeg gjorde på Atom den dag. Det var fuldstændig vanvittigt. Han sprang mega godt, og han gik bare på alle spring, og han kiggede slet ikke, og flowet var der bare, og vi fik 4 fejl i 90 cm, hvilket betyder, at vi har første kvalifikation til DM. Så jeg er virkelig godt tilfreds. Han sprang helt fantastisk i 80 cm, og jeg kan huske, at inden jeg går ind på banen, så siger jeg til min træner og min veninde, at nu vil jeg ikke ride om det, vi skal bare over alle springene. Og så da jeg når til omspringningen, så sætter jeg gas på og rider om det, og det er første gang, jeg nogensinde har prøvet at ride om det i en omspringning. Og Tom, han gjorde det bare. Han var for vild og sprang. Desværre så kom vi lidt for hurtigt og lidt for tæt på aller sidste spring, så vi fik 4 fejl, og havde vi ikke fået 4 fejl, så havde vi vundet klassen, hvilket jeg er virkelig stolt over. Han havde den suverænt hurtigste tid, og det var simpelthen bare den fedeste runde. Jeg nød hvert spring ind på banen, og jeg var slet ikke nervøs. Jeg snakkede med Atom undervejs, og at det hele det kørte bare, og vi havde den fedeste dag. Så jeg håber også, I har kunne mærke stemningen igennem den her video, fordi jeg har i hvert fald haft det fedeste stævne, og jeg glæder mig helt vildt meget til at skal ud og starte en masse flere stævner, og måske få flere kvalifikationer til DM, så vi måske til sommer kan starte. Det kunne jo være lidt cool, hvis vi kan det. Men tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, at vi ses i min næste video.